Jeg hedder Jimmy, har primært progressiv sklerose, og her sidder jeg i et foretrukne fremføringsmiddel. Jeg har også brug for loftlift, plejeseng, topkateter og stomi. Og så har jeg nervesmerter, jeg mangler en tand, og så er jeg for øvrigt også ved at blive skaldet. Der er problemer nok at gøre med, men jeg elsker at tage en tur med kørestol i Danmark. Hej og velkommen til en tur med kørestol i Danmark. I dag der er vi ude i Råsted Plantage, Råsted Golfklub, eller Holstebro Golfklub hedder den vel egentlig. Og så skal vi lige se, om vi kan køre en tur derude. Og det kan jeg lige så godt afsløre for jer allerede nu. Det kan man godt, men ikke alle steder er lige egnet. Så på en tidspunkt så vil der komme en lille advarselstrekant, og så det betyder bare, at det er dumt og farligt, og det skal man ikke gøre. Når I nu er ude og kigge på en golfbane, så følg lige pilene rundt på stierne der, fordi de der golfbolde der, de lander der, hvor golfboldene lander, og jeg er aldrig blevet ramt af en. Jeg vurderer, at den er rimelig tung at få i hatten. Der er et fantastisk dyreliv herude, og en fantastisk natur, så det skal I hjemme bare nyde. Og hvis I hænger på til midten i hvert fald, så kan det være, at I lige får lov til at se en slange. Og der er dejlige sommerfugle. Ellers vil jeg ikke sige så meget i den her optagelse her. Jeg vil lige sige lidt om, når vi kører ind der, hvor det er dumt og farligt. Ellers så det speed, der ligger, det er det, I hører. Og nyd turen. Det gjorde vi. Trods alt. Og der er en bil, der er der. Jamen der. Jeg er så tryg nu, kan du mærke det? Ja. Ligesom. På rette vej. Jamen det er ligesom om, jeg blev sådan lidt mere... Skulderen, de kom lidt længere ned. Ja. Og der er en 10 år. Så tænker jeg, at den bare fortsætter. Det tror jeg da også. Det vil jeg i hvert fald godt blive af. Ja, så gemmer der sig et lille skilt derinde mellem byggerørene. Hvad så? Hvad er der, ja? Er der en pil på, eller så skal vi vel bare lige... Nej, vi skal dreje ned her. Eller hvad? Jo. Er der en pil, der viser ned her? Ja, så gør vi det. Har vi det? Ja. Følge pilen. Ja, for ellers så vil den pege opad, jo ikke? Jo, lige præcis. Så risikerer vi igen at komme derind, når vi er i skudfeltet. Nu vil tiden jo så vise, om vi kan aflæse skiltene rigtigt nu, hvor vi kan se dem. Ja. Okay. Men så skal vi bare gå hjem, og så skal vi... Ja, så må det blive en anden dag. Der er en lille øst med. Ellers er det nok mod i morgen. Der ser jeg bare. Hvad vil du gøre? Baby eller bager? Og der er fuglehuset. Fugleskuer. Det er lidt sjovt. Nej. Ja, det er også lidt sjovt. Det er bare smukt nu.
Altså helt ærligt. Det vi har set indtil videre. Både Forland til Magnus. Det er smukt. Jeg skulle da have registreret gang udendørs for længst. Ja. Så er jeg med. Nej, Det er først nu, den lige spørger mig. Er du i gang med at træne? ja, bare helvede. En lille å eller bæk eller Bryst. hvad? Eller bryst. Bryst? Bryst med regnvand? Bryst. Det er forventet med en bryst. Hold nu til. Hvorfor gjorde vi ikke bare der til begynde? Hvorfor læste vi ikke bare skilten, der begyndte på? Ja, men det... Det er da meget mere trygt der. Ja. Kommer der en bold herude, så er vi fortjent. Der var også ærende, vi kan se, fordi der var en kogle, der var spist der. Ja, men det tænker jeg da også, der er. Spørgsmålet er bare, om man kan få øje på den. Jeg håber, at den ligger på en lille middagsrude. Ja, den sagde, altså, der stod jo også, at der er mulighed for at se rådyr. Har du da noget at komme på mig? Kan du lige? Kravle, lad mig du. Hallo, har jeg givet lov til at du røg med? Jeg er dyr, jeg skal ikke have lov til for det. Hvad var der stod rådyr og hjorte, hvis man var heldig? Kronhjorte, det her. Kronhjorte, ja, det var sådan, det var. Ej, hvor fuglehus, jeg faldt ned af et træ over. Hvad siger du? Det var bare lige fuglehus, der lige lå nede på jorden og faldt ned. Ja. Så håber man væk, der var... Og der var ællinger, der var ja. unger i gatten faldt ned. Nej, det er lidt træk. Det er nok blæst lidt mere. Ja. Nå, så er der igen til brændenælsuppe her. Ja, det er faktisk nogle gode brændenælde, den der. Ja, det ser faktisk også ud. Den kan det godt lukke af. Jamen, nej, det er vanskeligt. Så jeg venter lige. Det er så godt, hvis man lige... Ja, men det kan godt blive... Der kan godt blive lidt forbandet over brændenælde. Ja. Ej, okay. Prøv lige at se de der røde hindbær. Skal jeg lige plukke sådan et par til os? Herinde. Ja, det må vi gerne. Skal jeg gå om på brændenælderne? Jeg kan godt lide det. Og flåterne. Fordi der var mange. Nej, men det har jo også ret. Det er også De tidligt. har jo ikke fået frokost. Vi er nødt til at leve af det, naturen kan give os. Vi lever af naturen. Se lige. Ja. Det er jo også vitaminer nok i til flere dage. Ja. Det smager da godt. Her, du må få den sidste lille her. Og du kan. Så det er jo trods alt dig, der fanger maden. Ja, spis du. Jeg finder nogle flere. Godt, vi kommer forbi nogle flere. Så er det.
der. Derinde er der også. Ja. Ej, der er brændenælder. Ja, det er lidt lige med det, fordi at... Ja, så brænder jeg bare. Dine ben, de smuler bare op til op. Så der er altså køre med mig. Du kan da altid hoppe på skødet, og så bare styre bolden. Du er ikke det? Det er det. Se, der er en løsning på det. Der er en løsning på det. Det er hyggeligt, at lige kan smage på naturen også. Og det er jo det, man skal huske på, når man er ude i naturen. Ja. Så ser man lige et eller andet ting. Så samler vi ind, vi skal egentlig have vist dem til fotografiapparater, hvis de finder det. Ja, ja. Vi kan huske det. Det er jo brandhælde lykke herude. Ja. Det er lige til højre der. Men det er brandhælde. Ja. Men det smager altså godt sådan en gang brandmælk. Det kan sagtens spise. Man kommer vel andet i også, gør man ikke det, eller hvad? Kartoffel og... men jeg kan sgu dårligt huske, vi skal rundt op til den. Ja. Den brandmælk, men der er også kartoffel i, men dem jeg har lavet. Jeg tror, Ja, men jeg tænker også, selvfølgelig det er 10-25 år siden, jeg synes, der er lavet brandmælk til. En lille jagthytte. Eller er det broderskabet for endelige golfspillere? Ja, det er et godt spørgsmål. Der holder de 2 aftener ude hver. 2 aftener, simpelthen. Og griner er der så eskapader på banen. Her er lige en skilt derovre også. Ja, skilt der. Ja, det vil ikke gerne fortælles. Lad os se, om vi skal til højre eller venstre. Vindvild her også. Vi skal til højre, tror jeg. Jo, pilen viser til højre. Ja. Og der er også en lyd på venstre der. Der sidder en guldsnit nu. Ja. Og den satser vi. Ja. Ja. Der er mange guldsnit, som er lige på. Det er ligesom om vinden forsvandt her, hva'? Ja, så kommer solen. Det er dejligt. Og lige var der så vi bare skulle fryse hele resten af turen. Ja, jeg tror, nu kommer vi herind, hvor det er ligesom, der er lidt læg her. Ja. Der er i hvert fald masser af det, jeg godt kan lide at spise her, som man ikke kan have. Ja. Jo, der er masser af... Der er Beta Jensen. Der er masser af... Etra. Masser af... Ja, gemmer sig alle mulige mærker for. Og selv den sidder oppe i sådan en træ, der ikke altid kan se mig alligevel. Det var rent og skær held, at vi huskede klippen på næsten. Ja. Jeg tror ikke, jeg har set sådan en, siden jeg var lille dreng. Det er heller ikke til den serie. Jeg har set, når jeg har gået tur med ungerne i skoven. Det er militærskoven i Holstebro. Ja. Der har de en legeplads, så der er vi nogle gange ude. Så kan jeg lokke dem til at gå lidt rundt derude i skoven, og så får de lov at lege på legepladsen. Ja. Men der har vi set et par enkelte gange. Ikke nede ved jorden, men hvor de kravlede op i træerne. Ja. Nu er vi sådan inde i skoven. Vi er sådan lidt ude. Der er mega mange vildt på her. Ja, det er helt vildt.
sjove sandbunker, de lige har lavet her. Sådan. Jamen, jeg tror, det er til at bunker og alle de ting, de nu bruger sand til. Bunkers. Der er helt bunkers. Det er pænt lige sådan der. Og sten også. Ja. Hvis man lige kan bygge en lille borg, så har man en sten. Hold fint sted. Der er sten. Og grøn. Det er varmt herinde, hva'? Det er dejligt. Ja. Ja, Rosen og så lige. det var det. Kæmpe gulesmæld, mand. Det er så fint nok. Nu siger du til, at hvis du er tørstig, så... Ja, men jeg tænkte lige, at jeg ville tænde en cigaret, hvis det er okay. Ja, ja. Mens vi går her i varmen. Ja, Det er dejligt, at den lige kom frem, solen. ja, for det blev lidt koldt der lige pludselig. Ja, lige der, hvor vi gik i skyggen, hvor det lige blæste sådan helt vildt, Ja. så tænkte jeg også, så skulle man da have haft en trøje, men det er der overhovedet ikke behov for nu. Fej. Gulesmæld. Der kommer et skilt mere derovre. Ja. Nu kan vi rigtig finde vej. Ja, nu kan vi finde vej. Det kunne vi ikke rigtig før. Ej, men ved du hvad, så kan vi den baglæns næste gang. Jeg tror, næste kamp kommer herud. Så går vi nok lige den rigtige vej, fordi det er lidt nemmere at se, hvad de er 10 år. Så. Ja, ja. Altså bilen ser den bare lige ud der. Ja. Jeg tror også, den er. Men man kunne godt overveje at gå den tur, der vi troede det var. Ja, Forbi ham vi spurgte. ja, det tænker Det kunne man jo egentlig godt overveje. Ja. Fordi han sagde jo, at det var en rigtig flot tur. Ja. Og så var det da egentlig værd at prøve på et tidspunkt. Det synes jeg. Vi er ikke færdige, før vi er færdige på den tid. Nej. Og det virker jo til, at man, altså det bliver jo sagtens komme igennem her. Det er sådan over until the fat lady sings. And you are no fat lady. Just a fat man. I'm fat man. Jeg er en skatmand. Ja, den har jeg helt glemt. I'm a scat man. I'm a fat man. Den var jeg helt vild med engang. Det lige hørt den hele tiden. If you're a big fat man, I'm a titty fan, and I would like to see yours too. Show them to me. Show them to me. Jeg går sådan lige og kigger sådan lidt efter træstammer. Ja. Jeg har købt sådan et, det er lidt sjovt, men det er et bålfad. Ja. Kender du godt de der IKEA-hacks og sådan noget? Ja, Og folk så laver de nogle videoer ud af ting, de har købt i IKEA, så laver de sådan nogle hacks-videoer. Ja. Så er der også noget, der hedder Jysk Hack, åbenbart. Okay. Og så er der en, der har lavet en video. Hun købte sådan en bålfad. Ja. Og så har hun simpelthen plantet i det der bålfad. Der var ikke. Og det var flot. Det så rigtig pænt ud.
Så jeg har købt mig sådan en bålfad. Og så... That's it. Jeg kan ikke rigtig se nogen pil. Jo. Jo, den viser den her vej, gør den ikke det? Ja. Men der er der ikke sådan oven på den anden side. Men der var jo også en kort og en lang. Ja. Altså den her 4,5. Den der 5,5. Det går... Hvor frisk er du? Vi tager 5,5, gør vi ikke det? Jo, fandme jo. Det er 1 kilometer. Ja. Det er ikke meget. Det er 1000 meter. Ja, det var noget andet, hvis der havde stået 10 og 5. Så kunne man måske godt overveje, når klokken var så mange, at vi skulle tage 10, hvis det var. Ja. Mindre der er hindbær. Så er der mange inden der. Jeg skal små madpakke til at overleve i naturen. Ja. Nej, men så har hun plantet simpelthen krydderurter og sådan noget i det der bålfad. Ja. Og det så bare rigtig flot ud. Ja. Og jeg har jo ikke en særlig stor have, og jeg vil jo gerne lave en lille køkkenhave til mig selv. Ja. Men jeg vil ikke fylde den med, krydderurter, for så er jeg jo ikke plads til alt det andet, jeg gerne vil have. Nej. Og så tænker jeg, det er smart at have krydderurter i sådan et bålfad, det ser flot ud. Men problemet er, at det bålfad, det står noget på jorden, det ser knap så flot ud. Ja. Og så fortalte jeg så min idé der til min veninde og viste hende bålfadet. Og så ville hun også gerne have det. Og hun har så fundet en træstamme, altså en træstup. Ja. Sådan lidt en høj en. Og så har hun sat bålfadet på den. Og det ser bare flot ud. Ja. Så sagde jeg til hende, nej, jeg skal da også have fundet mig sådan en træstup der. Ja. Men hun har så fået den af en. Så sagde jeg til hende, tror du ikke, hvis man går tur i skoven, og man finder sådan en lille træstup, men så ikke tage den med? Hvad må der komme til? Så sagde hun, det kan du jo gøre. Så er der hindbær, Jimmy. Så er der hindbær. Og så husk at vise dem til kameraet. Ja. Det er godt nok, det er en mini-hindbær. Kan man se. En lille sød en. En lille sød hindbær. Den får du. Så jeg lige... Er der en lille sød hindbær til mig også? Der er også, altså man sulter ikke på den her tur. Nej, det kan man sgu ikke. Man kan sagtens overleve. Ja. Ellers er der myrer. Ja. Og de er fyldt med proteiner, har jeg hørt. Ja, det er... Så er vi kommet ud i advarsel. Golfspring. Okay. Så er vi lige skal hive vejret. Ja, så skal vi, nu skal vi være opmærksomme. Og der står også en hjertestiskilt der. Men det ser ikke ud som om, der er nogen til her, hvis du skal stå. Jeg kan bare se hjertestiskilt der. Hvad sagde pilen der, ja? Hvad siger højre? Ja. Og der er en 10 også der. Ja, men der er ikke nogen. Så der er fri bane. Der er fri leg. En lille hytte der Ja, også. en lille hytte. Prøv lige, når vi kommer op til hytten, så vent om, så vi lige kan kigge ind. Uden at køre den store grønne Det er gyldsmede. der, vi kan holde pause. Det tror jeg også. Og få læg for Soler, regn og vind. sol og regn og vind og blæst. Og... Det ser da meget hyggeligt ud. Ja, men det synes jeg sgu da fint ud. Og så med græstag også. Ja. Det er jo en lille bænk, man lige kan slå sig ned. Men der er da meget tomt her lige nu. Ja, men det kan være, at vi lige ender at få sådan en Og der er nogen oppe på, golfbøg. ja, på bakken deroppe. Der går der nogle stykker. Nå ja, deroppe, ja. Ja. Så enten så er de færdige her, eller så er de ikke nået her til nu. Jeg har det fint fra mig. Nej, vi skal da dreje her. Skal vi dreje her? Ja. Jeg ved det. Nå, Pilen, den siger der venstre her. Og nu skal vi på græs. så forstå. Nu skal vi på græs. Ja. Og det humper lidt her. Men det er jo, man kan jo køre på det. Ja, ja. Ingen problem. Man skal nok lige tage sig af jagt, hvis det har regnet. Det skal man nok have.
kommer vi rigtig ind i skoven. Det vil jeg sige. Ja, der blev jeg taklet af nederkopsbænk. Blev du taklet af nederkopsbænk? Ja, lige på min knæ her. Nå. Sing! Nu ligger der måske lige en skalle. Så. Ja, nu kommer vi da rigtig ind i skoven, vil jeg sige. Og skoven ligger langt ind imellem træerne. Vi skal tage herover i venstre side. Så der kommer et skilt mere. Det gør det. Vi er på den rigtige sted. Yes. På det forkerte tidspunkt. Det er det falske sted, det var der, hvor vi var før. Ja, det er i hvert fald det farlige sted. Ja. Ja, det var lige lidt farligt. Sjunk. Jeg så dig ikke. Nej, vi har så også der nogle golfpladser. Det dufter godt, mand. Jeg elsker at gå i skoven med de der dufte, der er i. Jeg elsker at gå på stranden, når der er en let brise ind i hovedet, der er en, man kan dufte fjorden. Så. Ja. Ja. Men der er altså også et eller andet ved sådan en dejlig sommerdag, hvor det lige har regnet. Ja, Den duft der. det er helt frisk. Den friske, de er lige der, de stykker. Jamen sådan en kan du ikke have på skødet, kan du? Jeg tæller mit ur lige, hvor hurtigere eller langsomt vi er til at gå her. Det kan ikke være bedre. Jeg skal lige køre lidt. Ja, og I skal også få at ikke lige komme for langt ud i siden. Der. Ja, man skal lige helst blive inde på midten, og så lige lidt forsigtigt, fordi det er lige... Men det er heldigvis et kort stykke, det de var sådan. Ja. Ej, se nu lige, Jimmy. Er du? Er der flere? Ja, der er faktisk lige... Nej, det er en perfekt træstuk, der lige var her. Mm. Hvor er det? Nej, den er fuldstændig... Ej, det er ærgerligt. Den er fuldstændig groet til mos. Ja. Det ligger lige lidt for langt nede i jorden. Jeg skal også huske ikke at tage alt det døde ved herudefra. Ja. Ja, det må godt blive. Ja, det er jo godt til bilerne og sådan. Ja. Der blev jeg taklet igen af det, jeg går. Det er med at edderkopperne lige angriber. Fuld også. Hvad vil du blive? Og der er helt stille herude. Ja. I skovens by, der stod Jeg har fortalt, at jeg endelig har haft bilen til mekanikerne. Har du det? Nej. Det der, det ser ikke... Det ser ikke familien ud, det der med. Tror du, vi kan komme igennem det? Det tror jeg ikke, vi skal prøve på overhovedet at gøre det. Fuck. Vi skal tilbage der, hvor vi skal på 4,5 km. Så er vi nødt til at tage 4,5 der. Nå. Ja. 4,5, det er også en tur. Det er også en tur, ja. Jamen, jeg synes da, vi har da været på meget længere tur end 4,5. Vi er da rigtig på sejlsiden. Jeg tror da, vi er da... Altså, der hvor vi gik forkert, der er vi da i hvert fald gået en kilometer. Tror du ikke det? Hvad siger du? Altså, da vi tog den bagfra, der er vi da i hvert fald gået en kilometer. Ja, det tror jeg nok. Hvis ikke mere, inden vi så kom på Så det bliver nok. den rigtige rute. Som så også viser sig, var den forkerte rute. Nej, det var jo ikke den forkerte. Det var bare fordi, vi blev forhindret. Det var bare den bedste rute. Det var ikke den bedste rute. Det var en forhindring, der gjorde, at vi ikke kunne komme videre. Jamen, jeg har endelig haft bilen til mekaniker. Ja. Fordi jeg jo har haft fri der. Hvordan gik det? Jamen, det gik faktisk rigtig godt. Det var heller ikke så dyrt. Ja, Så det var jo fantastisk. Men han fandt lille skrue
i mit ene bagdæk, så det var derfor, den tabte luft lige så stille. Men han sagde, at han synes ikke, der var nogen grund til at skifte dækkene, for de var faktisk både mønster og det hele var fint, så han har bare lappet hullet. Ja. Super. Så har jeg fået skiftet vinduesviskeren. Og det var tiltrængt, for jeg kunne faktisk næsten ikke se noget, når der regnede. Nej. Så skal man også bare skifte. Ja, den ene var i hvert fald af også. Så det var... Så var der noget i en fjeder, der var knækket, og noget med en styrearm også. Men nu er den fedt for fight igen, den gamle Kia. Dejligt. Ja. Så kan den lidt igen. Der kan den lidt igen. Jeg er faktisk ret stolt af den. Den har alligevel kørt næsten 300.000. Og så fejler den næsten ingenting 730. Så kan man jo vist ikke for langt om den. Nej, Nu er du også gudsvelsignet med, at du kører en god lang tur. En gang imellem, det er godt, hvor du kører fra hjem til Randers. Ja. Og hjem igen på en tidspunkt. Ja, og så ham der mekanikeren, jeg har der, han er nu altså også guldværd. Han sørger for, han sørger altid for den her i år. Ja. Når jeg ringer til ham og siger, jeg tror, der er noget galt. Ja. Så nu har han også lige tjekket. Så han er lige kommet kølervæske på. Jeg mangler lige lidt, sagde han. Ja. Så var der vist også en pære der til nede ved den ene nummerplade. Ja. Den havde han også lige fået skiftet. Og så var det så fornemt, jeg havde hverken mulighed for at aflevere den eller hente den. Nå. Det er så fornemt, han kommer og henter bilen og kommer og afleverer den igen. Ja. Hvor er det mekanikeren? Jamen det er en privat, jeg bruger. Ja, okay. Han er simpelthen, han er god, det er min stedfars gamle kollega. Okay. Så han har et lille værksted. Ja. Han kan ikke skifte dæk. Det er det eneste. Nej, okay. Men det er simpelthen fordi han ikke har udstyr til det. Nej. Så det er ikke fordi han ikke kan finde ud af det. Han har bare ikke det udstyr, der Der skal er ikke bruges. lige en dækmaskine. Nej. Det er den der. Men han kan alt andet. Skifte bremser og sådan noget. Ja, det havde han egentlig også gjort. Skifte bremseklodser. Ja. Bagi, de var helt. Det er helt i bund. Ja, de var helt i bund. Så der var Der er lige en kommet. lille pavillon der, men det er Ja, pokerspillernes pavillon. tror du det? Det der. Jeg tror det. Jeg vil lige få den med på videoen. Det ser nu meget hyggeligt ud. Ja. Jeg kan godt tænke sig, at det bliver det dybere mening, når det er. Ja. Ja, det er sådan. Nej, jeg ser lige de der sommerfugle her til. Hold lige vendt op. Så vi lige får det med. Lige på dem med. Lige 3 samme slags. Ej, hvor er de flotte. De er super flotte. Så lige der på hver deres blomst. Ej, de er super flotte, Ja, dem der. det er helt vildt. Og har du... Det er en Android, du har. Eller det er ikke en Android, du har. Nej. Men har du Google? En Google-konto? Nej. Nej, okay. Hvad tænker du da? Så kan du gå ind på Google Lens. Og så kan du tage... Du har ikke Google, du søger ikke med Google. Jo, det gør jeg. Og tag den. Jeg havde den her i. Hvor er den henne? Jeg har den der herhjemme. Og så hvis du går på Google, Ja. så kan du prøve at se der foran der, hvor du søger. Der er den ved siden af mikrofonen, der er. Den er. Hvis du tager en billede af det, du gerne vil... Så skal jeg hente den. Ja. Nej, jo. Og det kan være, det ikke. Det er vel altid det Det er så. nok fordi, du ikke har en Google-konto. Ja, det er det nok. Fordi har man en Google-konto, så... Men prøv lige at se, der er en bredere vinger derude. Ja. Det er virkelig Så kunne man pænt. nemlig se, hvad det var for en slags sommerfugl. Ja. Men det er jo sjovt, for det er 3 ens, ikke også? Ja. Det er fuldstændig Eller samme man kan slags. se, hvad det var for en plante, eller en eller anden ting. Ja.
sådan noget. Jeg tror sgu, der er 4 nu. Billedet viser en dagpåfugleøje. Ja. En almindelig dagsommerfugl i Danmark, der tilhører takvingefamilien. Og det kan man godt se, hvorfor det er en takvinge bagved der, ikke også? Ja. Super flot. Og der er bier der også. Ej, nu er der 4. 1, 2, 3, 4. Ja. Og en bi, ja. Ja. Ej, de er virkelig flotte. Ja, det er super flot. Og den er almindelig. Jeg har nok også set den før, men jeg kan ikke lige huske det. Nej, men det er heller ikke... Men, altså, og det er måske heller, har jeg ikke gjort så meget op i sommerfugle, det gør noget. og det er jo heller ikke altid, de lige sidder så stille der, vel? Prøv at se, hvor tæt vi kan komme. Prøv at se, hvor tæt jeg kan stå på den. Mm-hmm. Ja, de tror meget på dig. Ja, det er sjovt, de bare kan hive dig selv. De blæser sådan. Altså, jeg synes altid, hvis man ser en sommerfugl, lige snart det er tæt på, så vipser så den væk. Det når ikke og sådan en nærstudere den. Så kan vi ind på golfbanen igen. Ja, advarsel. Så nu bliver det farligt. Warning! Jeg tænker, der er ikke nogen skilte, så vi skal vel bare lige... Nå, nu kommer vi til det sted, hvor vores tur begynder med at tage en Vi er regning, nødt til der at er skrive på, fordi nu har det... mildest talt Nu er vi mindre ligesom forbi heldig. skilt hele tiden. Altså, vi kunne have punkteret og væltet og sat fast, og Nu var det kaldt det. kørestolen kunne have brudt sammen. Ja. Det er simpelthen måden, man ikke skal bruge sin vej Der, på. vi så Ja, derovre. Ikke desto mindre, så gjorde vi det alligevel. Hvis du spiller heroppe Fordi at vi er unge og dumt dristige, eller hvad ved jeg. jeg. Men det viser også lidt, der stod, at turen her, den kunne, der kunne man godt tage sin barnevogn med, eller klapvogn med. Det vil jeg heller ikke afvise, man godt kan, men man skal ikke gøre det alene i hvert fald. Billederne, de yder ikke altid det oplevede retfærdighed. For I kan ikke se, hvor stejlt det er nogle steder. Men I kan sådan se på billederne, at det vipper lidt, og så lyt til desperationen i vores stemmer nu her, når det begynder med at gå af helvede. Der kommer lige nogle advarelser, trekanter deroppe, og det betyder bare, at nu bevæger vi os ud i noget, der er åndssvagt. Det er til at køre på. Nyd det. Altså, så er jeg heller ikke noget. Hjertestige. Ikke at forveksle med fjertestil. Men man må også gerne fjerte på hjertestil. Det ser ud som om, der kommer en villa heroppe igen, eller en gård, eller... Ja, jeg tror, det er golfklubben, der kan finde det. Nå, det er golfklubben, ja. Og der er Det vist kan godt være. en hjertestis. Skilt der Det skal igen. nok til højre her, tror du ikke det? Men det er godt nok fint. Det kommer. Jeg synes, det ser ud som om, den viser pil til højre. Eller viser den. Jo. Ser en pil der. Det hiver. Det hiver. Jeg tror ikke lige køre over den der stikbus der, for det er sådan en færdigrigsted, den der fungerer alle den. Og var det sådan en, du har kørt over der, hvor dækket det er? Nej, det var træls. Det var sjovt, at du slet ikke havde mærket det egentlig. Jo, men jeg kunne ikke huske, at jeg sagde til dig. Det var sjovt, mærkeligt, det var inden det skæv. Jo, du synes, og du så, sad, ja. Og så tænkte jeg egentlig ikke mere ud over det. Nej, og så var det, vi havde spist, og så siger Helle. Det er da helt skævt. Ja, det har vi godt mærket. Men det var ikke lige godt for mig. Nej, det kunne være dækket, du synes, bare, du sad sådan lidt. Det var åndedrættet, det var galt. Ja.
ja. Ja, det... Men det er stort set også, der ringstyr har kørt på det her. Hvad siger du? Det er der stort set også, der ringstyr har kørt på. Ja, det er det faktisk. Må ikke det bliver bedre igen? Men ikke det jævne sig. Vi kan da i hvert fald komme igennem det. Ja, ja. På det jævne, på det jævne. Creeper. Så kan vi se Creeper i dag, der er i torsdags, der han var. Ja. Nej, det gider ikke. Nej. Så han har løbet for nok af han nu. Jamen, det er godt. Så sang vi bare sommersangen i stedet for. Ja, den har han ikke fået nok af endnu. Ej, jeg synes, det er lidt sjovt, at nogen siger tis. Jeg er på stranden nu. Ja, Min ven, der hedder Jette. nu spørger Ure, om vi er færdige med at gå. Nej, det er vi ikke, men det er nok, fordi det går langsomt nu. Ja. Ja. Vi har udfordringer. Er de begyndt at kravle? Ja. Hold du kæft. Lidt knive. Fra mit øre. Vi er stadig i gang. Helt forsigtigt er vi i gang. Vi er bare nødt til at gå lidt langsomt lige her. Ja, det er sådan lidt der. Det er lidt dårligt. Der er skilt igen. Ja, det er stil. Yes. Ja, men Vi vi fortsætter lige ud. Vi fortsætter lige ud, hvis vi kan. Fuld fart op, eller hvad? Ja, Åh nej, Jimmy. det var bare ned igen. Så prøver jeg, om du kan vende mig om. Og så bakke mig op. Tror du, det går nemmere, eller hvad? Ja, det tror jeg. Ellers så skal du prøve en gang til. Ja, men jeg tænker, tror du ikke, jeg skal... Hvis nu jeg lige gør sådan her. Og så at jeg kører mere herover. Ja, det kan være. Ja. Ja, det kan være. Tænker du ikke, at... Lad os prøve det. Lige sigter jeg bare lige. Jeg prøver lige en gang, ellers så prøver jeg at bakke dig. Det får den af... Det får hjulene trækker. Er det? Ja, jo, altså. Åh ja. Ja, ja. Ja, så. Hvad siger du så? Sådan, Kom med en udfordring, vi ikke kan klare. Ej, det skal jo lære regn rundt med os, ja. Så har det... Så havde du siddet fast. Ja, nu sidder fast. Så begynder vi bare tilbage igen. Der er en god stor voksen grankold. Se min nye badebuks. Jamen, der er en. Ja, der er så. Ja, se lige. Ja, men der er så. Kan I spise det der? Eon. Tegn på æren. Så hvis du lige... Jeg kan ikke se, at du ser et rådyr eller en krone op. Nej, Men så ser du, at det er. det kunne være, man kunne se Og her. så er der lige også, vi ser en date. De er så søde som her. Ja. De er så Den der søde. lille busket hæl der. Ja. Er du et lille jern, du er du det. De er nok ikke så søde, som de ser ud. Ej, de kan være rart. De er nok, hvis man kommer for tæt på. Lad da. Jeg slapper af. Det er sgu dig, der skal slappe af, kammerat. Kommer du her front af mig? Ej, altså, det vil bare hilse dig. Det bliver spændende, det er næsten, vi skal bare trække noget til siden af. Sådan. Og retter vi lige op igen her. Og lidt tilbage igen. Der er et sted. Ja.
Det bliver spændende det næste, vi skal over her. Ja. Og det kan være, at det viser sig, at det kan vi ikke. Jeg kan også se, at det bliver lidt udfordrende, men... Ja. I et udfordrende boligmarked, hvor priser og beliggenhed. Men vi tager imod udfordringen. Så vi skal blive herovre. Ja. I den her side, eventuelt. Bare sådan lige hen over det her krat. Tidsler? Nej, det håber jeg ikke. Okay. Bak. Der var lige en eller anden stup der. En stup. Det undgår vi lige. En stup der. Kørestols egnet. Nej. Kørestols mulig. Ja. Indtil videre. Så. Altså, hvad sker der nu? Lidt tilbage, og så giver du bare noget gas. Hvor langt tilbage, tror du? Der. Her? Så bare fremad. Nej, det tror jeg ikke er nok tilbage. Så bare på at ikke komme længere ud til venstre. Ja, det kan jeg godt lige se. Så vi kører herned igen, og så prøver vi lige. Og så måske hvis jeg lige glatter det der ud igen. Ja, men bare prøv at køre lige op over her nu. Tror du ikke, jeg skal glatte det der ud? Nej, bare ved siden af de spor, du lige har lavet. Så giver du bare fuld fisk. Fuld fart frem, du. Ja, det er godt se, det, når man lige kommer herud, så er det ikke lige den nemmeste rute. Men det er godt nok i skoven. Fremad. Hurtigt. Jeg tænker, at det går jo egentlig meget godt. Vi kommer der fremad. Nu skal vi nok lige have en stafet fremad og se, hvad der sker her, når vi kommer op på. Ja. Hvor vi lige skal ud og løbe. Det nu går jeg være tvivl på. Eller så bliver det bare ved at være. Så det bliver værd at være? Nej. Jo, måske. Nej, jeg tror det. Det var faktisk ikke. Bum. Det kommer selvfølgelig an på, det er svært at sige, men... Jeg håber, der er 4G-dækning herude, så vi kan ringe til nogen, der kan komme hen. Jeg tænker ikke, vi skal blive ved med at gå ind i skoven. Jeg tænker, at vi kommer ud på et tidspunkt, eller hvad? Ja. Det er selvfølgelig svært at sige. Ej, men det er så godt nok. Det ser det ud til. Nu bliver det grustil lidt igen her. Det kan folk beklage. Og det kan det? Jo. Den var... Nu er vi committed nu. Fortsætter vi lidt. Det er i hvert fald en masse vane og noget. Det gør at det er lidt nemmere at køre på. Det pumper lidt, men der er lidt bæver. Det er knap så blødt så. Ja. Mangler vi bare dækket den til. Ja, så er det ikke godt. Hvad var det så, du skal have fat i? Hvad var det, han hed? Jesper. Vi er kørt fast ude ude på hjertestien. Vi er meget langt væk fra almindelig vej. Og det gør os glade. Fremad. Fuld fart frem, kom så. Yes. Ej, se de. Hvad hedder de? Ved du det, som der er hvide? Nej, jeg de er faktisk flotte. Jeg tror, det er jo frøstanden, de har sat der.
Wow, nu kører vi lige over en hel myrekoloni her. Ja. For at de ikke bliver sure på os. Efter dem! Angreb! Hvad fanden laver I, møgkælder? Kom an. Og vi kan ikke engang løbe fra dem. Og det er Ikke i det her terræn. Og dem, vi har kørt over, det er selvfølgelig turbomyrerne. Ja. Og så er de bare 100 gange så mange som vi er. Nu bliver det lidt bedre. Ja, nu begynder vi at tro lidt på det igen. Jeg var nok lige ved at sige, at Så vi kan konstatere, at det er en lille smule bøvlet, men det er til at komme igennem, og så bliver det bedre. Ja. Lad os nu se, hvordan det ser ud. Lad os 200 meter længere frem. Okay, så vi skal ikke... Blæsset er ikke halvt fyldt. Vi jinxer ikke. Nej, vi jinxer ikke, selvfølgelig. Men vi er klart det indtil videre. Indtil videre. Så ser vi. Så ser vi, hvad vejen bringer. Gå med i lønnen. Og fløjterne gamle sang om kærligheden. Jo. Men det kan også godt være, at du lige skal stands op på et tidspunkt, så lige at tjekke både dig og mig for flåter. Ja, hvad siger du? På benene. Flåter. Tjekke hvad? Flåter. Flåter? Ja, nu går vi bare ved. Så længe vi er ude i det her høje græs, så skal vi tjekke noget fornuftigt. Ja. Vi har jo kørt, det er sådan noget græs, der kan de godt lide at sidde i. Vent på, der kommer en. Hvad satan? Der var et lille dyr. Fremad. Men vi kan i hvert fald også konstatere, at det går meget opad nogle steder også. Ja. Det går ikke, det er ikke bare lige ud eller ned. Det er også meget op. Det er ikke for dem, der er pivset. It's not for those who are pivset. Nej. Det er jo ellers en fin tur. Ja, det må jeg indtil videre. Det er også lidt sjovt, at man sådan kommer rundt og lige ser de der golfspillere. Ja. Selvom man ikke interesserer sig for golf. Det ser ud som om vi kommer sådan lidt ind i skoven igen. Eller? Det dufter dejligt. Jeg synes du ikke, vi var i skoven før? Hvad? Synes du ikke, vi var i skoven før? Jo, det synes jeg. Men det er det, jeg siger, nu ligner det lidt, at vi kommer sådan lidt ind igen. Jeg synes lige, vi kommer sådan lidt ud af skoven her, på den her sti. Nu kommer vi sådan lidt ind igen. Der er et skilt mere, så vi skal bare fortsætte. Så man bare følge mig. Følge deres vide. Og det ser stadig fint ud indtil videre. Ja. Ja. Da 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 da. Ja, vi var jo nogen, der hørte Giro 413 dengang vi var hjemme med mormor og morfar. Om søndagen. Om søndagen. Okay, Jimmy.
Så går det opad. Jeg tror heller ikke, vi må give op halvvejs. Hvad? Nej, jeg tror sgu heller ikke, vi må give op halvvejs. Nej. Lige her om Jamen, lidt, altså, der skal vi op virker ad jo en til, meget, at det meget ikke er så blødt. stejl bakke, og Så må billederne ikke vi kan, lyder men det jeg overhovedet synes ikke bare lige, når- retfærdighed. Hvis du Men lige ser sådan kørestolen, deroppe, hvor den, der ikke er noget græs, den holder simpelthen op med at så kunne man køre. godt komme til at tænke, om man Og måske... sådan efterfølgende, så er det jo nok noget overgåningssikring eller varmesikring, der er gået. Og så på et tidspunkt, der besluttede vi os simpelthen for at slukke kameraet. Det tror jeg, du... Bare for lige at spare lidt lagerplads på telefonen der. Og Og så, så starter vi igen lige pludselig. Nyd det. Jeg holder den bare i bund hele vejen. Fuldstændig. Så må du lige holde alle de der hop ud. Ja. Hvorfor stopper den? Hvor stopper den? Ja. Det er ikke mig, der stopper. Okay. Hvor sluk den? Og tænd den igen. Og så bare prøve at køre, eller hvad? Ja. Jeg kravler på mig. Hvorfor Den kan vil ikke den køre. ikke? Vi er nok hårdt tryk der, ja. Og så... Okay. Nej, vi skal nok have mere har på. Ja. Mere. Og fremad. Jeg er bare ikke så god til at styre den her. Det kan jeg godt sige, det er simpelthen gyroen, der er gået. Hvad er det? Gyroen. Hvad er det? Ja, det er den, der får det hele til at køre. Nå, så er der kun... Hvad siger min poster ned nu? Den siger, det snart ved at være tid. Så tager jeg lige og tømme den. Gyroen, den er gået i den. Ej, hvor er der mange af. Jeg kan lige tømme den ud her, kan vi ikke det? Hvad? Kan vi ikke det? Jo. Det er simpelthen... Ja, vi bad om en udfordring, vi ikke kunne klare. Ja. Og det fik vi. Ingen vipse her, men der er godt nok mange fluer. Ja. Så skal jeg måske lige sprede det ind. Er det kun mig, der generer de fluer? Ja, det tror jeg. Nå, prøv lige at pause den der kamera-ting der. Yes. Nope. Okay. Vi kom op. Og det stiger til det der. Så er vi lidt langsomt over her også. Så nu ser det ud til, at vi får lidt bedre terræn. Ja. Det var jeg glad for, at vi ikke skulle finde på alt muligt. Og vi kunne køre igen.
bare lige have en pause. Ja. Det er heller ikke lige det nemmeste terræn, den kommer ned til. Nej, det må vi lige hilse sig. Der stod heller ikke noget sted, der var kørestol sammen. Vi skal lige tage højre. Hvad? Ja, vi skal lige... Ja, til højre her udenom den der. Sådan lige ned og dreje den anden vej. Dreje den anden Langt vej. over til venstre der. Ja, dreje den mod højre. Og så bare fremad. Fremad. Nej, graver vi os fast nu. Så bare prøv fremad. Jamen, det er fordi, der er noget sand herovre. Jeg tænker, vi skal lige udenom det. Sådan der. Det er fordi, du prøver at køre op ad bakke. Det kan du ikke. Du er nødt til at lige vælge en vej, hvor det går lige ud. Fremad. Okay. Til venstre. Eller til højre. Til højre. Ja, jamen, den vil dreje til højre nu. Og så fremad. Og fremad til højre. Ja. Så prøver. På bakke. Ja. Det vil den sgu heller ikke. Kom nu. Og den, når du trækker, så kan du trække lidt ind, mens du bakker den vej op ad der. Ja, det vil jeg. Men den vil bare ikke dreje over mod mig. Sådan. Og så går du lige frem nu. Ej, prøv at. Den der pind, der er bagved dig. Ja. Der ligger en pind der. Prøv at stikke den ned under kørestolen, og så træk fremad, mens du kører fremad. Og så skal det være herovre ved det her dæk, der sidder og sætter sig fast, ikke? Nej, jamen bare lige under kørestolen. Lige under kørestolen, der bruger du den som brækstang, og så brækker du. Jeg mener du ikke sådan her, og så... Ja, og så løfter du op ad. Nå, men det skal være under kørestolen, ikke ved hjulet. Nej. Og så løfter du, kører du med den ene hånd, og løfter med den anden hånd. Nej, den knækkede. Okay. Så prøv at... Kan du... Hvad kan du gøre? Jamen prøv at vente, jeg tror jeg skal... Men kan jeg køre der herude? Nej, det kan du ikke derude. Så skal du hvad har vi der? Gode sager. Jeg er i hvert fald nødt til at bakke dig, tror du ikke det? Jo, men du skal bakke bagenden op mod venstre. Hvis du forstår. Det var fordi jeg skubbede. Ja. Tror du kan køre den derude? Prøv at gå derude. Nu. Der er blødt. Fra. Ja, der er blødt, ikke også? Der er blødt, men... Jamen, du tror ikke, du skal fjerne så meget af det der. Det er Nej, det var bare mere de store. Ja, Der er blødt lige sådan, lige her. ja. Og så prøv at lægge noget med det kvæs der så. Der ligger noget kvæs derude i siden der. Det her? Ja. Der ligger også noget bagved der. Ja, men du skal ikke... Nej, det var for stort. Der ligger noget... Sådan her, jeg skal smide nogle af de her små. Ja, Sådan her. lige foran dækket faktisk, der var det blødt. Jeg tænker bare sådan tyk en dur det. Der er igen på at prøve. Prøv at
køre frem. Og hold på. Ikke køre opad. Du må ikke køre opad. Du skal lige ud. Nej, den anden vej. Og så frem, og så hold lidt længere over mod højre der, når du kører fremad. Ja. Du må ikke køre opad. Nej. Der. Jeg skal prøve at lade være. Nej, den sidder stadig fast her. Vi skal have et eller andet ting under, om det er min t-shirt, det blev, eller hvad det er, det ved jeg ikke. Hvorfor er den ikke lagt tilbage? Sådan, er vi langt nok tilbage der? Ja. Og så... Masser af det kvæs, der er under mig. Er det derovre på den, der er den fedter? Det er herovre. Ja, så skal vi have fundet noget mere af det kvæs der. Det ligger ind til alle mulige sider her. Der ligger også nogle lidt længere fremme. Der ligger lige noget lidt længere fremme også. God dag. Det er også blødt det der. Og vi har næsten også brug for det, når vi kommer herop, tænker jeg. Ja, lige præcis. Lad os prøve. Og så bare Det er bare lige, for, jeg tror, grunden til, at jeg er bange for at køre dig for langt herude, det er for, at jeg er bange for, at du men, slipper ned også. Men, ja, du er nødt til ikke bare at køre lige frem. Men så. Der kommer vi sgu over det. Målen er altså godt snart føre os ud på noget, der er let. mere fast. Det kunne vi Mere godt. fast, ja, så vi ikke ender med at sidde fast. Ja, en løvdørstrøm. En løvdørstrøm. Ja. Jeg tror da, vi må da være ved at være halvvejs nu. Men det er så nogle steder, så ser det ud som om, at det er sådan okay, ikke også? Ja. Nu vender det igen. Ja. Ja, jeg kan mærke det. Ja, men nu er det jo gået meget op, og så må det også gå meget ned af på et tidspunkt. Ja, man kan jo ikke vide sig sikker, men forhåbentlig. Ja, det er det. Så der er der så
sådan en sommerfugl mere. Ja. Lige nede på jorden der. Lige frem for der. Lige frem. På flytte, lille ven. Pas på, lille ven. Ja. Jeg forstår den godt. Okay. Kære flyver. Nå, nu går det dernede af. I stedet for opad. Stedet for opad. Det var da egentlig også på tide. Ja, det jeg synes, vi har været udsat for nogle udfordringer her den sidste kilometer. Ja. Og den kan ikke engang være en kilometer, det kunne være noget. Han sagde jo også ham der. Ham manden der. Ja. Der lige hjalp os, at han vidste ikke lige, hvor god stien var mere. Nej. Eller også så mente han bare, at han vidste ikke, hvor god stien var til en kørestol. Men ja. Indtil videre, der lever vi. Ja, og det går da også indtil videre. Med lidt udfordringer indimellem, men altså. Livet er en udfordring. Ja, det er rigtigt. Lige i mit tilfælde, der behøver ikke så mange flere udfordringer. Hvad? Lige i mit tilfælde, der behøver ikke så mange flere udfordringer. Nej. Selvfølgelig ikke. Men jeg behøver så. Det giver da en succesfølelse, når man får en udfordring og klarer den. Jamen, det har du fuldstændig ret i. Selv når livet til så ud, så er jeg aldrig så klemt den videre. Jeg tænkte lige. Det er en sno, er det? Jo. Er den død? Hej, du ikke? Jeg tror bare, vi kører pænt udenom. Ja. Vi kører lige til højre. Og se, det bevæger sig. Nej. Det er en lille sno. Hvor vil du hen, lille ven? Fordi vi ville jo have været til højre. Jamen, jeg vil være Nej, der. jeg har aldrig set en sno. Okay. Nej, der har jeg ikke. Kravler du ned i en hul der? Ja, jeg tror faktisk, den gjorde. Ja. Eller hvad? Nej. Den kravler helt nej. Nej. Nu ligger den stille simpelthen. Den gemmer sig. Ja. Så hvis vi kører venstre om, kan vi ikke det? Jeg tror, vi har bedst plads venstre om, men det er godt nok også. Det ser også blødt ud til venstre. Ja, Så hvorfor var det lige, den ville til højre? Jamen det er fordi, den har hørt, at vi kan overfinde alt det. Ja, og så skal du mere lige ud. Jeg skal bare lige se, hvor den er nu. Den ligger derinde. Lige midt i det hele, faktisk. Ja. Vi kunne faktisk også have kørt den vej. Så gør det. Ja, for det tror jeg, det er bedre. Skal vi ikke håbe på, at den er kravlet derind, fordi den gemmer sig? Og ikke fordi, at den lige pludselig vil ud foran os. Ja. Den er kørt ud i lyngen. Denne vej er blokeret. Nej, nu kommer den sgu. Ej, jeg er nødt til at lige filme den. En sno eller en stålån? Zigzagger bagpå. Er det zigzagger bagpå? Nej, det er der ikke. Jeg Hvis kan der er ikke se. zigzagger på den, så er det jo en hugorm. Hvis der er zigzagger på den, så er det jo en hugorm. Nej, det er det ikke. Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Nå, Det lad er os godt. bare køre. Så Det ville ungerne jo også synes var spændende, det her. det er hvad, jeg skal lige have dig til at sende mig en video på en tidspunkt. Ja, selvfølgelig. Eller en billede, eller Så kan hvad. du da også få den. Nå, men nu er den jo helt inde i, Ja. i lyngen. Så kan vi godt. bare fortsætte. Tak for turen. Tak for Hej, kigget. lille ven. Nu må vi hellere holde øje med, om der er flere. Jeg tror ikke det. Så nogle slanger, de er generelt ikke gode til at have venner. Til hvad? Til at have venner. Nej. Nej, det er det selvfølgelig ikke. Men det kunne godt være, det var lidt sjovt, at lige
Ja, jeg tror, jeg har set en hugorm. Ja. En gang. Den har zigzag-mønster på ryggen. Ja. Jeg tror, det var en hugorm. Vi så en gang for mange år siden. Kan det ikke gå med, eller? Jo. Ja, den bliver bare helt nervøs. Nå, Det er bare fordi, du kigger efter snue. ja. Jeg går og kigger samtidig. Så går det sgu lidt opad igen, eller hvad? Ja. Men det vil jeg rigtig gerne gå opad her. Men meget lidt ned. Men det hjælper måske, at der er græs, så er det måske ikke så blødt. Ja, men det kan jo være fedt, det sådan noget der, fordi det bliver vådt. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Så det er lidt en... Men nu synes jeg, at jeg kunne høre, at nogen, der slår tænd på det. Tror du det? Ja, det synes jeg, det var ding. Så nu nærmer vi os måske golfbanerne igen. Så kommer det næste skilt herop, så tænker jeg, at vi skal til højre, så det ud til. Men udover det, så er det sgu en dejlig tur i skoven. Mange forskellige planter og træer rundt omkring. Ja. Det synes jeg godt nok. Bestemt. Dejligt stille og fredeligt også. Ja. Jo. Står du nu stille igen, så er det, du siger til. Jamen, jeg snakker til mig ud, men jeg lige synes, at jeg er dygtig nok. Mere intensitet. Mere intensitet, ja. Men altså, helt ærligt, vi er i en skov med en kørestol. Og der tror jeg bare, du giver gas op over. Bare Ja. alt bare. Sådan. Det er nok lidt det Jamen, samme. jeg vil virkelig gerne gå opad. Det var ikke en lang pause, vi fik fra de bakker. Nej. Og folk altså. Åh, Løber. Ja. Nu prøver du at gå og køre op ad igen. Det kan du. nej. Lige ud. Til venstre igen. Og så Ja, så skal jeg bare lige have kørestolen til at stå rigtigt. Fordi... der, ja. Og så fremad. Og bare fremad. Hey, ingen pause. Og nu fik jeg noget i skoen. En lille pind. En lille pind. Sjov at have i øret. Jeg håber fandme ikke, det er mudder, der ligger der. Hvad? Jeg håber ikke, det er mudder lige fremme. En hvad? Lige fremme. At det er mudder. Nå, mudder. Nej, jeg tror ikke, det er mudder, men jeg tror bare, det er blødt.
Jeg tænker, det er... Fuldt gas op over der. Altså. Ja, jeg skal bare lige... Det kan godt være svært lige at køre lige ud, når det er sådan, at det... Ja, bumler frem. Ja, det bumler frem og tilbage, så kommer man til at bevæge hånden. Så prøver vi. Ja, jeg skubber lige til os. Ja, det er godt. Du er god. Altså, jeg kan forstå, at uret ikke synes, jeg laver noget, når jeg skubber Jimmy op ad bakke. Nu må du ikke... Nej, jeg må ikke stoppe. Så? Ja. Det er helt godt. Skal vi være herovre til venstre, eller hvad, Jimmy? Ja, jeg tror. Det er lige der. Det er lige der, ja. Skal du holde til højre her? Yes. Det gør vi. Og så skal vi over den der. Har du set den? Ja, jeg har godt set den der igen. Tror det går, eller hvad? Kør lige så fedt det hen over den der. Går det? Ja. Det. Jeg ved ikke, hvorfor jeg føler, at du er ved at vælte. Jamen, det er også. Au, for søren da. Og så bare holde på. Så skal vi holde til venstre. Eller skal vi holde til højre? Ja, jeg tænker godt nok til højre, fordi det går jo nedad, så... Åh. Ja. Prøv lige at skubbe på her for at dreje dig. Åh, så forkert vej. Fordi jeg tænker, når det går nedad, så gør det jo ikke så meget, at det sådan er... Nej. Blødt. Nu kunne det være meget hyggeligt at se et eller andet dyr. Ja. Når vi nu alligevel er sådan rigtig inde i skoven. Men du har lige set slangedyr. Ja, det har vi. Hvad er det? Er det ikke et krybdyr? En slange? Ja. Hvad? Jo, det er et krybdyr. Ja. Vi har set et krybdyr. Og vi har set sommerfugle. Et dyr, der er krybe i. Jamen, vi har sådan set at få hindbær. Du kan holde til højre venstre her. Helvede, det var interessant. Okay. Er der lys Så derude kommer vi ud på fast nu? terræn. Det tror jeg. Og Er det for tidligt? det var fandme en oplevelse. Altså flere gange, der satte vi altså alvorligt fast. Og så er reglen lidt, at man skal sørge for at gøre sit overflade større i forhold til, at man kører på. Og det gjorde vi jo simpelthen med kvæs her. Man kunne også lukke luft ud af dækkene, men er det nok, og vi kan ikke få luft i dækkene igen. Og altså. Så det, der var koldt sved nogle steder, kan jeg lige så godt sige. Så. Ja, det kan jeg da godt se, de er røget fra side til side. Kan vi ikke... Jeg ser også, om vi ikke kan sætte den fast herinde. Vi ved den bare ikke. Sådan. Ja. Vil du have det her ben længere ind? Skal jeg lige skubbe den længere ind, eller hvad? Tænker du? Nej, det er fint. Nej, det er fint. Ja. Du overlever. Uha. Jeg overlevede så langt, så Ja. overlevede vi også det sidste. Nå, nu synes jeg har fortjent en cigaret, når jeg sådan har skubbet dig igennem skoven. Jeg tænkte lige, nu tager vi tilløb, og så skubber jeg til, så vi er sikre på at komme op. Hvis du nogensinde har fortjent en cigaret, så er det nu. Så er det nu, simpelthen. Nej, jeg synes godt nok lige... Nej, vi var sådan lidt... Jeg var faktisk lidt på panikkens rand lige nu. Jamen, det var jeg også lige selv. Det var derfor, jeg tænkte, at jeg lige så de der små bakker, jeg tænkte, nej, hvis der er blødt der, så er jeg nødt til at skubbe på. Og så bliver uret alligevel ved med at sige,
Er du stadig i gang? Ja, kan du ikke? Så er jeg fandme slukket ud. Prøv lige mål pulsen. Nu er det 260. Ja. Ej, jeg synes, det ligner lys forude nu, vil jeg sige. Ja, jo, det er Ja. Og med solen, og solen skin, og det lufter, det vinder. Det var måske dumt at køre til venstre. Det er bedre at blive på midten egentlig. Ja. Nu tror jeg, vi skal til venstre nu. Ja. Og så tænker jeg, når der ikke er noget skilt, tror du så ikke bare, at vi skal lige ud? Det tænker jeg også, vi skal. Det vil jeg i hvert fald gå ud fra. Fordi det var der, hvor vi kom fra. Jeg tror næsten, vi kan se, at vi har kørt sådan. Ja, her har vi da gået. Ja. Så. Så nu er vi på vej hjem, altså. Om så ved vi, der er lys forude nu. Fordi den her sti, den var fin. Ja. Ja, det var klasse. Den var rigtig fin at gå på. Nu kan vi også se golfbanerne igen. Ja. Så er der jo mennesker, der kan komme og hjælpe ind, hvis det går helt galt. Ja. Og nu er vi kommet på den gode sti. Jesus fucking Christ. Ja. Jeg tror, Vi survive! Jeg tror, min mor ville være sur på mig, hvis hun så, hvad vi er her. Så bare lad være med at fortælle hende om den del. Ja. Jeg nøjes med at fortælle hende om, hvordan vi gik forkert og var ved at blive ramt af en golfbold. Var det ikke lige her, vi var ved at blive ramt? Jo, men det var længere ned. Ja. Jo, men det tror jeg faktisk. Jo, det var det, fordi det, se der advarsel golfbane. Ja, de tider heroppe fra. Ja, ja, og så var det, vi kom gående opad der. Det var nemlig lige her, hole in one. Ja. Vi gik forbi. Bold i uger. Det var en spændende tur. Må jeg lige indrømme. Du tænkte lige på et tidspunkt, nej, det skulle have været Jesper, jeg skulle have haft med. Ja, han bliver også blevet fedt. Eller Allan. Ja, han bliver også blevet fedt. Hvad? Han bliver også blevet fedt, Jesper. Og forsøgt ved at træffe en beslutning om noget som helst. Nå. Og til løsning og sådan noget. Og så lige pludselig så vågner han op igen. Men det er mange gange så man jo stort set kørt så fast, som man kan blive. Jeg tænker mere på det der med, når du kører fast, så er der lidt mere kræfter i din mænd der til at skubbe. Vi har vundet værdien i fans. Ja, det var heroppe, de skød fra, ikke? Det var lige her, de skød fra, så kom vi gående dernede, ja. Så gik det først op for mig, da jeg hørte bolden den i græsset ved siden af os. Ja. Det er jeg glad for, at vi overlevede. Ja. Også mig. Meget godt. Det var en spændende tur, må jeg sige. Det må vi sgu nok se. Så er der fast terræn resten af vejen. Det er dejligt. Så er vi sikre på at komme hjem igen. Det var lige før, jeg har skiftet med mig.
I had almost considered a snowman. Så det her, det er jo dejligt. Blæst og sol Ja, på samme tid. Det er altså en god kombi. kan du lige klappe min skygge ned på ham? Hvad siger du? Klap skyggen ned på hatten. Jo. Tak. Så. Hej. Det er en lille så mange, vi spiller golf for. Ja. Det er nok kun fordi vi to vi ikke forstår det, at vi synes det. Ja, men det var jo i lang tid en af de hastigst voksende sport i Danmark. Ja, Der er i nullerne, der elsker at spille golf fra golfbanerne, de rigtig kom til. ja, Folk har jo mange penge derhjemme, så de køber en vildt belagt golfspil, hvis det er det, de har lyst til. ja. Og betale også for de der green fees og alt det der rundt omkring. Ja, ja. Det er dejligt. Fanden, skal vi ikke love hinanden, og det gør vi aldrig mere. Jo, det kan vi godt. Der kigger vi lige på terrænet og siger, det her, det skal kun gå af helvede til. Ja, og så bevæger vi os ikke ind i den skov. I stedet for at sige, jeg ved, om det kan. For det kunne det godt, men Altså, Det var gik så jo den her gang, men det kan Rosted man jo Plantage ikke, og sikre sig, at det gør også hver gang. det er nogle nemlig fine også. eksempler på, hvordan man ikke skal behandle Men sig det var selv og stadig sit en grej. spændende tur. Ja, vi lærte jo en masse. Jeg håber, I har nyt Og turen, så har vi den i minderne. og så ses vi bare Og til det en kan også anden noget. god gang med en kørestol rundt i Danmark. Dengang jeg skete grøngrise. Ja. Ja. Ja, ja. Back when I shed the green greases. What?